Hej og velkommen tilbage til Matlaging med de kendte, Season 2, afsnit 3. I denne episode skal vi ud og se, hvad Anna den bager laver i dag. Jeg hedder Soldis, og vi er på Matlaging med de kendte. Hej Anna, hvad siger du godt? Bara allt meget godt. Jeg er meget taknemlig for at du har valgt mig til at være i din show. Ja, min fornøjelse. Men hvad skal du bage for os i dag? Så i dag skal jeg bage en tomatkage til dig. Det er en meget enkel, let svampekage med kokos og brun farin fyldt på toppen. Jeg stiller op nu på 175. Fisk, 4 egg og 300 gram og sukker til luft og lyktygt. Og nu er det lyst og luftligt. Så tilføjer vi 2 teske af vaniljedråber. Nu sætter vi 250 grams og hvetemel uti og 3 teskeder af bagepulver. Og så sigter vi det i. Den danske tomatkage stammer fra Brost, en landsby i Jylland. I 1965 en ung pige, Jytte Andersen, bagte sin bestemors Emily famlige oppskrift i en konkurrens og vant. Kagen har været danskernes favoritlige siden. Så smelter vi 50 gram af smør. Og så sætter vi 2 deciliter af mælk. Når dejen er klar, overtrækkes vi formen med smør. Hvad inspirerede dig til at blive bager? Intet inspirerede mig virkelig, men jeg havde en enorm sød tand som barn, så jeg bagte altid noget nyt. Nu skal vi lave toppinget. Først er det 150 gram af smør og 230 gram af brun farin. Og 150 gram af kokos. Sidst putter vi filter på kagen og bager det i yderligere 10 minutter. Og nu skal vi give en taste test. Kagen er meget godt.